jeg elsker at snakke engelsk, og jeg elsker USA, og elsker sproget, og tale det, og lytte til, hvordan det bliver talt, og sådan noget. Og så faldt det sådan bare meget naturligt, at det var det, jeg så skulle læse. Jeg synes egentlig ikke, engelsk var så interessant på gymnasiet. Fordi at man, jamen man havde så mange fag, og man var sådan helt forvirret. Det er anderledes i den forstand, at man har valgt det fag, og kun det fag. Så man har en interesse for det. Der er ikke nogen, der har påduttet en nogle fag, som man ligesom skal igennem, for at få et eller andet samlet resultat. Og det er anderledes i, at man selv kommer. Der er ikke noget med fravær og sådan noget. Når man tænker universitetet, så tænker man, at man skal ind til nogle store forelæsninger, og der står en eller anden lærer, som man overhovedet ikke kender, langt nede ved tavlen, og så sidder man bare og tager noter og sådan. Og det er det overhovedet ikke. På engelsk, der er det sådan, at det er meget små klassehold. Vi er maks 25, og ofte der kender man så efterhånden læreren så godt, at man kan joke, og man kan stille alle de dumme spørgsmål. Men altså, det er noget andet at læse på universitetet, sådan læsemængden, og man har jo ofte eksamener. Altså, jeg tror, nu er det tredje år, jeg er ved at være færdig med, og jeg har da nok haft en 35 eksamener eller sådan noget. Hvordan er dine medstuderende? De er super søde og holder nogle gode fester, nogle af dem og sådan noget. Så. Det er ikke dårligt. Nej. Odense som studieby? Det er en rigtig god studieby. Det kommer lidt an på, hvad det er, man søger, fordi at hvis man tager til Odense, fordi man gerne vil den der storby-feel, så får man den ikke så meget. Du har ikke fortrudt? Nej, overhovedet ikke. Jeg synes, Odense er et fantastisk sted at bo.